Jamen, så tror jeg, jeg vil sige hej Pelle. Hej David. Og hej Kasper. Hej Pelle. Hej David. Hej Kasper. Hej. Godt at se jer. Ja. Og velkommen, og tak fordi I kigger med. Pelle, nyt setup. Nyt setup. Vi står her uden for parken, så man kan se, at der er liv og glade dage. Der kommer spillere og så videre. Der kommer en OB-bus på et tidspunkt. Der kommer en jetjager. Pas på. Ja, pas på. Flav, flav. Vi skal møde OB i dag her, men inden da, så er der en masse ting, vi skal snakke om. Og vi har lavet et stramt program i dag. Der kommer mange ting. Blandt andet så har vi Kasper, som vi lige skal præsentere om lidt. Der kommer en fyr, der hedder Leif, som arbejder for Fyns Stiftstidende, som ved, jeg ved ikke, om han ved alt om OB, men i hvert fald en del mere, end vi gør, så vi får en god snak med ham om, hvad er OB for en størrelse, og hvad kan vi forvente os til kampen i dag, og vi skal også snakke Sten Grydebust. Så det er spændende, men lad os snakke med Kasper først. Jeg vil lige prøve at fortælle kort om dig selv og din FCK-historie. Jamen, min historie, det synes jeg er lidt svært, men min historie er jo, jeg er jo født og opvokset FCK-fan. Og de sidste 6-7 år, så har jeg været fast mand på sektionen. Sådan. Og nu er jeg 27 i morgen, og så er jeg moderator og debattør på KMN Sundays. Ikke først i morgen, det er du allerede. Men, ja, det er jeg allerede. Ja, jeg er 27 i morgen, det var det, jeg prøvede på at sige. Og det er nemlig derfor, at vi har Kasper med i dag. Vi også lige kunne få lov at se, hvem det er, der blander sig i debatten, og jeg ved ikke, om du har delt nogle kort ud, og sådan noget. Der var en, der skrev bag om det en dag. Jeg skrev noget om Brøndby, så skrev ham Kasper, det må man ikke, og sådan noget. Og det er selvfølgelig til løbende diskussion og debat, så tag fat i Kasper, hvis der er et eller andet, I undrer jer over. Ja, for det er jo nok også den der, hvor der er den alderskløft igen, som gør, at vi orienterer os meget mod Brøndby, der gør du måske ikke så meget, fordi dengang vi var unge, fyldte de jo rigtig meget i fodboldbilledet. Det ved jeg ikke, om jeg vil sige, at jeg tror, jeg har det samme had til Brøndby, som I har, men jeg har også en retningslinje for, hvad jeg synes, der skal repræsenteres i vores debatforum. Super. Ja. Stærkt. Vi har lavet en afstemning i går om, hvorvidt William Kvist han skal lave noget andet for klubben, ja, og der var nogle forskellige valgmuligheder, der kommer et skilt på lige her om lidt om William Kvist. Ja. Og det var, hvorvidt han skulle være træner i klubben, eller om han skulle lave noget andet. Og der er langt flest, der siger, jeg tror det er sådan noget 53%, siger, at de ser gerne William Kvist i en anden funktion i ledelsen inde i klubben. Ja. Og noget med nogen af 40% synes, han skulle være træner. Ja. Hvad har du stemt? Jamen, jeg har jo sagt, at jeg synes, han skulle være i en anden del af ledelsen på holdet. Og jeg vil sige, grunden til, at jeg har det, det er egentlig ikke så meget, fordi jeg ikke kan se William som en fremtidig træner for FCK, fordi det kunne jeg faktisk godt. Jeg synes, han har drivet, og han har rendt rundt med anførerbindet rigtig mange år, og han ved, hvordan at tingene de skal fungere. Men jeg ser samtidig også William måske mere som en, som kunne gå ind og rykke på det mentale i en gruppe, så i form af en mental træner. Jeg tror, at det, han har med sig, er jo hans udlandskarriere, som jo ikke var så glorværdig, som han kunne have været, men der har han i hvert fald mødt en masse trænere, så han har en masse gode eksempler på, hvad han ikke selv vil være i hvert fald. Det har du 100% ret i. Det har man læst en del om. Så har spillet altså helt forfærdeligt, havde han sagt, mange fodboldkampe, ikke? Suveræn all-time topscorer i FC København, 422 kampe, et hav af landskampe osv. 87 landskampe, så vi jo, kan huske. Men der er ikke nogen tvivl om, at William Kvist har. Man kan sige, sådan en bindeledsrolle har han jo sådan halvvejs måske indtaget i forhold til FCK, eller i forhold til spillerne og landsholdet osv., ikke? Hvor han jo hjalp med at få en aftale i stand her, efter at DBU og Spillerforeningen havde strugglet voldsomt, og han fik så en stor del af æren for, at det lykkedes til sidst at få plads. Og der kunne jeg i hvert fald godt se ham også fortsætte at have sådan en connection. Men det kunne jeg også sagtens se ham. I har begge to sagt, at I kunne godt se ham som en træner. Ja, jeg kunne godt se ham som træner. Okay. Har du et golometer med? Ja, jeg har. Men skal Kasper ikke have lov til inden? Vi skal nemlig sætte Kasper på 2 sekunder. Det vil jeg rigtig gerne. Og så skal vi have live hen fra stifttiden, så vi finder lige et golometer frem. Vi har jo sat det på 100. Nu bliver det så nulstillet her. Ja, altså jeg vil sige, jeg tror ikke, der er nogen tvivl. Altså i dag, der går vi ind, og så tager vi OB ud. Og jeg vil med det samme gerne sige en 4-1. Det er det, jeg tror på. Det får du også lige meldt ud der. Og så tror jeg på, at
den står her hen derovre bagefter. Ja. 110%. Det er manden med tatoveringen, det er manden med tatoveringen. Der står allerede guld FCK-19. Ja, det er næsten det, der står. Det har du ret i. Ja. Det tror jeg på. Det er en stærk udmelding. Det tror jeg på. Yes. Jamen, så kan vi lige køre en reklame for noget af det, I kan gøre. I kan købe noget fedt tøj også, og så siger vi tak til Kasper i mellemtiden, og så kommer Leif ind her i stedet for. Ja, tak fordi jeg må komme. Vi ses. Det var fedt. Vi ses, champ. Hey. Vi ses, mand. Så er vi tilbage, og inden vi siger hej til Leif, så vil jeg godt lige sige, at altså, hvis folk kender parken, så kan de nogenlunde se, hvor vi står. Og i det diametralt modsatte hjørne, der står nogle mennesker med en bænk, og den er regnbuefarvet. Og det synes jeg faktisk er et ret fint projekt, lige at markere, at vi her i København siger nej til homofobi og så videre. Så kig forbi, hvis du er ved at nærme dig parken, og få taget en selfie nede på regnbuebænken. Og du kan også komme herned til os og sige hej og stille nogle spørgsmål. Du kan selvfølgelig også stille spørgsmål live på Facebook. Nu bliver vores fotograf kørt ned af OB-bussen her, der kommer. Ja, fandme en speciel måde. Han skal bakke den ind, tror jeg. Han skal. Ja, chaufføren, han er ægypter, man ved ikke med ham. Nej. Okay. Nå, det var fordi han skulle. Ej, det var alligevel en meget fin manøvre der. Det kunne jeg nok ikke. Nu er det mig der bliver meget ned af OB-bussen. Nok om det. Det er også semi-politisk og så videre. Det var bare lige en melding. Jeg synes, det er et fint initiativ. Leif, velkommen. Tak. Og tak fordi du ville komme. Det er virkelig. Det var så let. Du har været journalist på Sporten og Stifttidende i... Ja, det bliver sgu tilbage til 80'erne eller sådan noget. Jeg er jo en af de få, der har oplevet OB's tre mesterskaber. Det er der jo efterhånden ikke ret mange, der har. Nej. Det må vi bare kende. Altså, det er jo... Ja, det var i 77, 82 og 89. Og hvor længe er 89 siden? Ja, det er så længe, at det må have generet FCK, men det har været... Nej, det er ikke. Nej. OB har ikke vundet siden der er noget, KB og Vindel og sådan noget. Det bliver jeg nødt til at sige. Nej, okay, men vi har jo været tæt på klubben, og vi føler, at vi har været tæt på Kim Brink, da han var her og sådan noget, ikke? Ja, vi har haft mange legendariske kampe i Odense. Altså, jeg kan huske, hvad hedder det, 93-94 sæsonen, hvor vi taber i Odense, hvor vi, jeg tror bare, hvis vi skræmmer uregjort hjem for at vinde over Silkeborg. Der blev danske mester, der vinder Silkeborg, så der er, og mange andre gode kampe. Ja. Ja, det var i gamle dage nu, vi var også sådan, dengang der var storebæltsfærger. Man tog toget, og jeg kan huske, jeg har ikke selv oplevet det. Men der var ikke trådløs på Storebæltsfærgen. Det var lidt ærgerligt. Men jeg kan huske, at hvis man var så uheldig at blive anholdt i Odense, det er sket for nogle folk, ikke mig selv, men nogen kender. Så var politiet altid så søde, at de gad ikke anklage en for noget. De lukkede bare en ud, når den sidste færge var gået. Så kunne man ligesom bare sådan. Få en ekstra kraft i Odense. Sådan. Så. I hele taget storebæltsfærgerne og fodbold er jo legendarisk, fordi når man så tog afsted på udebane, enten øst eller vest, så kunne man jo risikere at rende ind i direktøren og træneren og spilleren op i kampeteret, og så var det ikke fantastisk. Yes. Men vi har et skilt på med Odense, fordi jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt om, hvordan det var engang. Så vi har et skilt med, at tre år i træk, der bliver OB nummer 2, der er Lars Olsen som træner. Kim Brink er direktør derovre. Viggo Jensen er med som assistenttræner hos... eller har han mere end en... Han var assistenttræner. For Lars Olsen der. Ja. Og der ligger man for 3 tredjepladser, og jeg kan huske det sidste år, der vinder FCK kæmpestort. Altså, det er jo det er et historisk godt FCK-hold på det tidspunkt. Og så vælger man simpelthen at fyre Lars Olsen, fordi man mener, at man skal være nummer 1. Ja. Det er, der var gået de der 3 år, ikke, hvor man følte, man var tæt på, og så alligevel ikke, og de brugte ufattelig mange penge på sådan nogle spillere, som jeg giver en agent og giver dem fald og pjøl takker og hvad det hedder, ikke? Altså det begyndte at gøre lidt ondt, samtidig med at publikum måske synes, var det nu så flamboyant, den måde de spillede på, ikke? Og var nogle af de der afrikanere ikke lidt dovne og alt sådan nogle ting. Og på et tidspunkt, hvor de ligger nummer 4, så sker der det, der hedder blodbadet i Årdalen, hvor man fyrer Kim Brink, Viggo Jensen og Lars Olsen på én gang. Og så må man sige, siden den gang, så gik de jo ned ad bakke. Ganske eftertrykkeligt. Ja, vi har et skilt mere her, hvor man kan se placeringerne. Det har været helt ned og rode, lige ned omkring nedrykningen i nogle sæsoner. Ja, et par sæsoner var de... Der, jeg husker en kamp over i Esbjerg, jeg tænker, hvis de havde tabt den med mere end med de 2 mål i tab, så kunne det gå helt galt. Altså, de kunne virkelig have været rykket med. Og nu er de så på vej tilbage, så altså, man kan jo sige, at
nu kommer de med i mesterskabsspillet. De har så ikke vundet en kamp i mesterskabsspillet. Hvad er det? Altså, det er en ny træner, Jakob Mikkelsen, der har været i Sønderjysk og været en tur i Hammarby, som nu er tilbage i, eller ikke tilbage, men som nu er i Ådalen. Han har jo gjort det, de går over til at spille med tre stopper, og det har jo ellers været en no-go i OB i mange år. Og det har i hvert fald vendt skuden, samtidig med, at man så skilte sig af med, og dem kan man lige så godt sige, som det er, anfører Kenny Emil Petersen, som ikke længere kunne. Han kunne ikke løbe på Superliga-niveau i hvert fald mere, og det har han også selv erkendt bagefter. Og det forløste et eller andet på holdet, og de spillede på en mere, skal man sige, pragmatisk måde. Altså, hvis ikke de kunne score, så kunne de altid forsvare. Altså, og det lykkedes for ham lige her ind til mesterskabsspillet, hvor der er sket det. For eksempel i dag mangler de 6 mand. Ja. Altså, den gør ondt for en klub som OB. Jeg ved ikke, det ville muligvis også have gjort for FCK, men ikke i samme grad. Så det er vi jo ikke så kede af. Det vil sige, da jeg læste den, der... Det er jo sådan Ryan Laversen og... Det er begge vingbaks, der er væk. Så jeg kan jo godt se afsløre her, at de pynser faktisk på, måske at spille med 4 mand i bagkæden. I bagkæden, ja. Noget 4-5-1-agtigt, men det er ikke helt afklaret nu, men det tror jeg på. Altså, det er noget med at stille sig med en bus og håbe på, at Anders K. Jakobsen løber. Kan man sige, David Nielsen op i Aarhus, skifter 7 mand i dag og vinder til synligheden 5. kamp. Det er helt umiddeligt. Men det var ikke en anden modstand. Jo, det var en lidt anden modstand. Så det... Altså, hvis man skal være helt realistisk, så er der vel 1,5% chance for, at OB kan få et point. Mere der ikke. Leif, der er lige noget, jeg skal spørge dig om. Ja. Vi kommer herind, og vi laver det, vi laver, og jeg tror ikke, der er så mange, der er i tvivl om, at vi er glødende FCK-fans. Ja. Det lægger vi ikke skjul på. Sådan er det. Det er den type medie, vi er. Ja. Når man bor i Odense, arbejder på stiften, dækker OB tæt i mange år, skal man så stadig kigge sin redaktør eller læserne i øjnene og sige, at man ikke er OB-fan, eller hvordan... Nej, men altså, det er jo ikke noget, der optræder i spænderne, eller hvad jeg er fan af, men det er jo klart, eftersom jeg har fulgt klubben siden 77 nærmest, ikke? Altså, så får man jo visse sympatier over for dem. Men jeg er også fra den tid, hvor der jo i virkeligheden var nogle andre klubber i Odense, som man måtte tage stilling til. B9 og B13, det siger ikke nogen noget i vores tid. Nierne. Ja, nierne. Altså, der er mange hjerter i Odense, der stadigvæk banker for nierne, ikke? Fordi det var en arbejderklub. Det var ikke de der rige folk ude på lange linje, vel? Altså, det er OB. Altså, men den tid er jo forbi. Det er jo kapitalfondsejere. Ja, præcis. Og, det er Niels Thorborg, det er Lisi, det er... Lige til at sige, Thomas, det er ham, der bestemmer det hele, eller hvad, Thorborg? Det korte svar er jo ja. Altså, det er ham, der bestemmer, om de får sodavand i omklædningsrummet efter kampen? Det er ham, træneren snakker med nede dagen før den her kamp her. Var han nede. Han var bare, gik sig en tur, fordi han kunne se, at der var lige noget, han skulle tage stilling til. Sammen med træneren. Altså, det er ham, der bestemmer. Ja. Og nu vi lige siger, gik en tur, så ved jeg ikke, om det er sådan, men OB har jo været historisk kendt for at have nogle faciliteter nede omkring deres træning, omklædningsrum og sådan noget, der får sådan nogle rumænske børnehjem til at se attraktive ud. Ja. Er det stadig sådan? Ja, altså lige her nu, hvor vi taler, så er det sådan, men der er jo lige blevet offentliggjort en plan for et spændende nyt klubhus i Ådalen. Ja. Med en hel afdeling for de professionelle på samme måde, som det er blevet i AGF. Så der sker noget i den her sæson, og det er første gang i 40 år, der er sket noget på det anlæg. Samtidig med, at de har fået nogle kunstgræsbaner også. Mm. Så mangler de måske lige et par græsbaner mere, men der sker noget i den her sæson. Det gør der. Faktisk så, vi har lige et skilt med at OB faktisk har været ret gode. Så det er jo det på hold, der har, at vi har fået færrest point mod i parken. Altså, vi har spillet en enkelt kamp mod Vendsyssel, som blev uafgjort. Men af hold, vi har mødt flere gange, der er det hold, der har klaret sig allerbedst i parken imod os. Og i altid... Det må vi jo altid få. Jeg mener ikke, de har fået point her i 2013. Nej, det er lang tid siden, de har fået point, men de har gjort det godt tidligere. De har ikke vundet her i 16 år. Men det er rigtigt, der var en periode, hvor de altid kunne spille et eller andet. Ja. Lige her nu. Altså, jeg var optimist før den her kamp mod her, der startede foråret, ikke? Ja. Hvor OB kom fra en træningslejr, der var gået skide godt, og alle bød ind, og det ene med den anden. Så taber de 6-1 herinde. Ja. Altså, der tabte OB med et hold, der er bedre, end klart bedre end det der i dag. Det kom med og der havde FCK lidt problemer også. Der var også nogle skader, de var kommet hjem fra. USA, ikke? Dubai. Dubai, undskyld. Ja, det var dengang, man måtte det. Det er, okay, Dubai. Vi siger lige igen, Dubai. Dubai. Og der var jeg da forsigtig optimist. Mm. Så tager jeg det 6-1.
Hvad skal jeg så være i dag, tænker jeg? Jamen vi er jo optimister på vores klub på FCK's vegne. Så er jeg pessimist på OB's vegne, det bliver nødt til at være. Men jeg er jo vundet. Altså inden for en overskuelig fortid, eller hvad det hedder, vandt 1-0, da vi var i Odense uden fans for, hvad er det, et år tid siden? Ja, det er rigtigt. 1-0 på en lang bold, der var Kurt Jacobsen. Ja, det er korrekt. Men de har også vundet her 2 pokalfinaler igen mod FCK i egen hule 2003-2007. Meget overraskende begge gange, men fuldt fortjent. Ja, FCK har været dårlige pokalfinaler generelt. Ja, faktisk. Ja, der har OB vundet 5 ud af 6 pokalfinaler. De har kun tabt til Vandløse. Det er der nogen, der byder ind med noget? Jeg kunne forestille mig, at der er nogen, der sidder i hvert fald og ruer lidt på et bestemt spørgsmål omkring Odense og FCK. Nej, men så vil jeg stille spørgsmålet. Er det Victor Fischer? Det er, om Victor Fischer skal til Odense. Nej, det er... det er... de har en målmand. Ja, de har. Som hedder Grydebust. Ja. Og han er jo over en rumtid rygtet til FCK. Ja. Skal han til FC København efter den her sæson? Det tror jeg da. Det vil være helt oplagt. Det vil også være en fornuftig step i hans karriere. Hvis ikke lige han nummer 96 melder sig banen eller sådan noget, det tror jeg vil passe ham fint. Nordens bedste fodboldklub, det er vel det rigtige trin for Sten Kryggebys på noget andet tidspunkt. Men jeg har det sådan lidt, at han er en FCK-målmand, altså fordi nu har vi også et andet skilt med, okay. Med FCK-målmænd plejer at være ret høje. Altså, ja. For mig der er sådan en sparlemand, han er sådan Steffen. Jeg kan sige, at han er 1,87 ligesom... Han er ligesom mig, Grydebyst. Ja, altså, flot fyr. Det er en god højde, en god mand, så er det. Men der er mange elite-ordentlige centimeter. I Bundesligaen vil han være den næst laveste, har jeg fået den frem til. Udover ham der. Så skal han jo ikke til Bundesligaen. Jan Sommer fra... Dortmund, ikke? Som staves Y-A-N-N. Ja, Y, jamen, det er jo ingen, der kan høre. Nej. Y-Han. Y-Han. Det er selvfølgelig hans problem, men han kompenserer jo for det med sin ufattelige hurtighed og spændstighed. Altså, men det er rigtig nok, skulle de møde Watford eller Newcastle, så kan der godt opstå nogle problemer med nogle høje bolde og sådan noget, ikke? Altså, det er ikke... Det er klart, men så har de vel 2 gode målmænd. Men jeg ser ham også sådan lidt, jeg synes det er sådan lidt, om han er en meget late bloomer, for han har spillet i Ålesund hele sin karriere, inden han kommer til OB. Ja. Så kommer han til OB, bliver kæmpe succes, vinder det gyldne bur, altså årets målmand i Danmark, 2 år i streg. Ja. Er han så god? Altså, ville han kunne gå ind og stå på mål i FC København? Jeg tror da helt sikkert, han kunne. Så, han har mange, mange kvaliteter, og det er rigtigt, han har blomstret efter, han kom til OB. Han var gået i stå i Ole Sund, kan man høre. Men det sker nogle gange det med spillere, hvis de kommer et sted hen og bliver udfordret, så løfter de sig et niveau. Og det har han jo gjort, ikke bare i 3, 5, 6 kampe, men i alle de sæsoner, han har været i OB, har han jo været en afgørende faktor. Nogle siger, at han ikke har så mange redninger den her sæson, men det er måske fordi, at forsvaret er begyndt at fungere. Ja. Altså, han skal jo ikke lave mirakler hver gang, det er jo ikke nødvendigt. Det kan man ikke kræve alle. Nej, man kan ikke lave mirakler i kamp, hvor bolden ikke kommer. Altså, men jeg synes, det kunne være spændende. Ja. Det mener jeg. Tak. Er et spørgsmål? Ja. Altså, så fremt Grydebust kom til København, hvem ville så være førstevalget? Ville det være Jordanen eller Grydebust? Spørg om Magnus så. Magnus spørger, om det så er Grydebust eller Jordanen, der er førstevalg, hvis Grydebust nu kommer til København. Svaret er Stefan Andersen. Nej, <Ej, men. laughs> jeg tror da... Jeg kan forestille mig, at det bliver sådan noget med, at vi vil starte med at spille med Jordanen. Af taktiske årsager, for ikke at lave kluder i det hele. Og så hen ad vejen kunne Grydebust komme ind. Jorden har måske lidt forspring i det der, man kalder luftspillet. Ikke? Altså, men hurtighedsmæssigt og de der ting, der er han måske lidt bagefter. Så jeg tror, det bliver en helt lige kamp mellem de to. Jeg har hørt, at grunden til, at man ikke har offentliggjort, at der er en aftale, det er simpelthen fordi, man ikke vil shake Jorden her i de sidste kampe. Altså fordi hvis det kom frem, så ville han vide, at han var nummer 2, og det ville ikke gøre noget godt for hans selvtillid. Altså. Det er da et fornuftigt argument, det vil jeg mene. Altså, jo senere det kan blive offentliggjort, også for OB's skyld, jo bedre. Men selvfølgelig ikke for fansene, de vil have det ved om lidt. Og så må man sige, så er Stefan Andersen vel væk, hvis Grydebust kommer til København. Ja, det er jo det, der er hele meningen. Ikke? Altså, man skal jo have en FCK. At alle skal jo have en anden målmand, som kan gå direkte ind og gøre en forskel. Jeg synes, Stefan Andersen har gjort det helt forrygende. Ja, ja. Altså virkelig. Der var et tidspunkt, hvor jeg tænkte, at nu er han sgu blevet for gammel, eller nu griber han forbi og alt det der. Men der må jeg sgu sige, der har han sgu gjort det godt. Den der målmandsdiskussion, vi har snakket Jordanen. Jeg tror, jeg er lidt mere pro ham end dig måske, men det ved jeg faktisk ikke helt.
suverænt færrest kasser gået ind på FCK. 24, tror jeg. Ja. Flest clean sheets, Jordanen. FCK ligger nummer 1 med længder efterhånden. Ja. Ja. Kan man klandre Jordanen noget som helst? Det mener jeg ikke, man kan. Man må bare sige, at man kan argumentere på den måde, at FCK det er jo et hold, der hele tiden vil løfte sig. De vil hele tiden blive bedre. Og selv når man har en god målmand, så er den her klub jo sådan indrettet, at hvis de så lige ser nogle små fejl, kan vi så finde en, der lige kan løfte dem 4%, så henter vi ham. Hvis du så lige lægger dit stribede halsterklæde, som jeg lige kan se bagved, er Rødebussen bedre keeper end Jonas? Altså min mening, det korte svar er ja, 53-47%, det vil jeg mene. Det er han. Altså, han har haft nogle helt vanvittige redninger, som jeg ikke har næsten har set på Premier League niveau altså, i et par kampe. Og det er dem, der afgør kampen nogle gange, hvis man møder måske... Vi kan huske en herinde i parken i hvert fald, hvor han henter den, altså... Ja. Helt vand, altså det er fysisk umuligt at komme derned. Der er nogle læger og ingeniører, der regner på det, der kan ikke lade sig gøre. Men det er han, altså, han har den der spændstighed, han er jo halvt, ja hvad er han? Han er i hvert fald halvt afrikaner. Og halvt nordmand. og han har de der spændstige, korte muskler, ikke, der gør, at han er som en panter, når han er klar. Ikke? Altså det er virkelig, det er voldsomt. Men, hvad tænker du, Belle, om de to? Jamen, jeg har jo stadigvæk det der med, at i FC København, der skal være sådan en målmand, der har prøvet noget før. Fordi sidste gang, at Jordanen kom, der var det hans første Champions League-kvalifikation. Det var hans første derby. Alt var en første for ham. Nu har han ligesom prøvet det. Det vil være det samme for Grydebust. Det vil have været hans første derby. Hans første kamp, hvor der er pres på hans altså, alt vil være en første for ham. Han har ikke prøvet det i Odense. Han har ikke prøvet det i Odense. Han har aldrig spillet i Odense. Han kan lade bolden flyve ind om ørerne på sig, og han står stadigvæk næste søndag. Ikke? Altså, det der pres, det ved man ikke, om de kan leve op til, før de står der. Og det, vi har ikke råd til en kvalifikation og ryge ud til Karabakh, fordi vi har en målmand, der ikke kan klare det. Altså, det er ligesom bare det. Men han, jeg tror også, at han er bevidst om, når han kommer, det der med, nu skal jeg et step. Nu skal jeg blive et step bedre. Mm. Og han er typen, der er meget ydmyg og arbejder hårdt med tingene og slår ikke ud med armene og får at tjekkes nogen eller noget som helst. Han er altså hårdt arbejde, men han bliver pisse irriteret, hvis han skal være med i noget 5-mod-5-spil, som Mark spiller. Han vil ind og arbejde målet, ellers så bliver han sgu fornærmet. Sagde du, når han kommer? Jamen, jeg tænkte mig, hvis vi har et Grydebust, vi er meget glade for Grydebustometer i dag. Et Grydebustometer til København. Hvad ind på en procent? Jeg står lige 88%. Er det ikke det? 88. Ja. Altså, det er jo, jeg har jo engang oplevet en historie med Thomas Thomasson, der skulle et eller andet sted hen i Tyskland. Alle medier skrev, det var på plads, og alt det var skrevet under. Det var bare et spørgsmål om tid, så endte han i en helt anden klub. Altså, fordi der kan være en, der er kommet overhælder ind opgående. Altså, det findes jo. Altså, hvis AC Milan kommer og siger, at vi vil have Steen Grydebust. Ja. Hvad siger FC København så? Uanset hvad vi har snakket med ham om. Ja, men man kan også sige, at de rygter, vi har hørt, nogle af dem går på, at der lå en underskrevet aftale. Det tror jeg i hvert fald, jeg efterhånden har konkluderet. Det tror jeg ikke, der gør. Nej. Så altså, måske på de her rygter, det er jo meget... Måske på en affiark. Ja. Men I havde jo lige netop sådan en episode i OB, hvor I hentede, var det en målmand i Køge, som aldrig havde stået for jer, før han blev solgt videre til Reggiana eller sådan noget i Italien? Ja, det var ham der, Lukovic. Ja. Han fik ikke, jeg så ham der i træningskamp. Nej. Han blev solgt for et kæmpe her i Køge. Der var Bruce Virk, træner for OB, og der fandt de ud af et eller andet der. Som var til alle sit adresse. Ja. Vi forstod det så ikke bare, men det var jo klogere undervejs. Og det kan jo også lade sig gøre. Okay. Inden vi lige slipper dig, så stopper William Fest jo et år før hans kontrakt udløber. Han stopper efter sommerpausen her, og vi siger farvel til ham i parken i dag. Hvad har han været for en spiller, både i Superligaen og på landsholdet? Han har været en kæmpe ambassadør for dansk fodbold og i Superligaen. Jeg er meget stor beundrer af William Kvist. Jeg kan godt lide de der spillere, som man ikke lægger mærke til, og når man lægger mærke til dem, så er det, han lavet en spilleraflevering. I virkeligheden har han større spilindsigt end hovedparten af de spillere, han spiller sammen med, og han bruger den. Mm. Han er fodboldklog. Han ved, hvor han skal løbe hen for at hjælpe de andre. Det er nogle gange noget, der er undervurderet i dansk fodbold. Vi vil hellere se, selvfølgelig, Victor Fischer og Robert Skov brillere og sådan noget, men de spillere, der ligesom
lukker Bæksten og butikken bagude. De bliver nogle gange undervurderet, og Bjørn Kvist har jo været nogle gange. Men når jeg kan spille 84 land, gammel 87, så, er der jo, så kan man jo ikke tage fejl. Altså. Jeg skal lige sige, at jeg står her med fakta og så videre, fordi vi får prominente gæster lige her om et øjeblik. Jeg tror, at vi vil sige tak, Leif. Fordi du var med her. Det var vi også. Men sådan der København sådan noget. Jamen, det må jeg finde med, jo. Og du tager hjem igen efter kamp, ikke? Der er jo forfærdelig mange fynboer i København. Ja, det ved jeg ikke, om du er klar over. Jo, det er, fordi både min datter og min søn bor i København. Ja, så kan du bare se. Så jeg tager hjem alligevel. Ja, det er stærkt. Tak for det. Tak. Selvom færgen ikke er. Hvorfor stiller I ikke på den mest række? Hvorfor stiller I ikke på den mest række? Det gør vi også. Kom ind med jer, I to. Yes, du kommer herover og stiller dig. Vi er ikke altid for fanden. Ja, vi er simpelthen på. Det er meget det moderne fjernsyn, det her. Jamen, det er helt andet. Det blæser jo helt til det her. Det var ikke skidt, hvis du stadig havde været. Hvor er jeres teknikere? Jamen, det er det, vi er. Det er et meget lille crew, vi har. Vi kom faktisk, Jes, kom lidt tættere på her. Jes Dorf Petersen, tv-mand. Ja. Flemming Østergaard, forhenværende bestyrelsesformand og direktør. Du fryser, Flemming. Nej, det er ikke så godt. Nå, det er godt. Tusind tak, fordi I ville kigge forbi. Velkommen. Vi slap live på en halv anekdote om William Kvist. Så jeg tror simpelthen, vi vil springe direkte ud i. William blev annonceret i går, at han indstiller karrieren her i kampen. Hvad siger du til det? Det er en fornuftig beslutning, mens han er på toppen, selvom han får lidt splinter i øjeblikket. Men det korte og lange, det er jo, William er en af legenderne. Jeg er lidt bedre her på det sidste, at startende med min gode ven Stig Tøfting, som egentlig nærmest indikerer, at han ikke er fodboldspiller. Det er sådan lidt overdrevet. Men det, man skal huske med William, det er, at han faktisk er blevet kåret som årets spiller af spillerne. Og vi skal også huske, at han, da han forlod os første gang, jamen der vidste vi ikke, hvad vi skulle gøre. Og der var en ung mand, der hed Thomas Delaney. Som var krop umulig. Ja, men som sagde, bare jeg bliver lige så god. Det er mit idol her i FC København. Han er en fantastisk spiller, William, og er blevet lidt undervurderet her på det sidste. En god spiller, som klubben kun kan være tilfreds med. Ikke alene har han været god på banen, men også uden for banen, og har han markeret sig som en af de rigtig store. Ja, han har markeret sig som, han har jo virkelig været klubben tro hele tiden, altså talt enormt pænt om det, og også uden for referat har William jo hele tiden elsket FC København, selvom han selvfølgelig ikke var tilfreds med at være på bænken. Og jeg vil også sige, i alle andre klubber i Danmark, så havde han været fast starter. Undtagen her, og der er ingen tvivl om, at det Ståle har gjort, er ligesom at langtidsinvestere i at tage ham ud, fordi han har været god nok til at spille. Jeg har selv, når jeg sidder og kigger på kampene, tit savnet ham til at kitte mellem forsvar og midtbanen. Jeg synes godt, han har fået spillet meget mindre, end han har fortjent også. Jo, men alligevel de kampe, han har kommet ind, har Ståle jo tænkt ganske udmærket. Jeg kan ikke lige huske specielt, men herinde for de her, 3-4 kampe siden, går han ind og lukker af. Ja. Altså, han er en klog spiller, William. Han er ikke så hurtig, som han har været, men han er en klog spiller. Og jeg er enig med Jesse. Jamen, det er Ståles beslutning. Jeg mener godt, han kunne have spillet flere kampe. Og, det er jo lidt sådan et valg, han har truffet og sagt med eller uden, og så har han prøvet at spille med det der med Falk i stedet for os. Det er lidt synd for. Og så skal I huske, at den første tid, han var i tysk fodbold, var han faktisk på ugen 12 flere gange. Ja, han var en kæmpe succes i Tyskland, kæmpe selvom succes. Han ikke brød sig om at være dernede. Ja, ja. Altså. Jeg har også altid beundret hans mod, altså også før han tog til England og Tyskland, hvor han jo sagde nej til at spille bak. Selvom der lå en landsholdsplads. Han kunne komme på landshold, han var sikker starter og sådan noget. Han ville ind på midtbanen og spille i stedet for. Ja. Det synes jeg var cool af ham. Og det var et meget intelligent valg. Og noget af det, der kendetegner William, det er jo, at han er så god, fordi han også er klog. Hvis han havde været gennemsnitligt begavet, så havde han ikke været nogen særlig stor fodboldspiller. Han har simpelthen tænkt sig til sin succes. Flemming, hvad siger du til ham, der han kommer og siger, at han ikke vil spille? Jeg ved godt, det var en snak, han primært tog med nogle andre, men siger, at jeg vil spille på midten. Jeg gider ikke spille den højre bak der. Tænker man så ikke? Jamen, der talte man, altså, lad det nu stå fast en gang for alle. I min tid er det cheftræneren, der er bestemt. Og uanset hvad, jeg har stået for indkøbene, ja tak. Men uanset hvad, så vil jeg altid bakke en cheftræner op. Det vil være fuldstændig tåbeligt andet. En ting, som
jeg må også bare melde mig i koret af store William Quist-fans, men en ting, som jeg synes er lidt ærgerligt, det er, at han får en masse kritik for landsholdet og sådan noget. Nu her, hvor han har sagt, at han stopper, så er der også en masse af mennesker, der er ude og sige, at han er også bare dårlig og sådan. Altså spillet 87 landskampe. Kan man håbe, at der lige kommer lidt omtanke i, og han får et bedre eftermæle, det der måske... Nej, jeg synes, det er forkert. Det irriterer mig, at vi taler om et eftermæle, der er dårligt. Der er ingen grund til at tale om et eftermæle, der er dårligt. Det startede lidt med ham, den skiderik, min gode ven Tøfte, som sagde, at han kun kunne spille tilbage, og det blev så fuldt op. Det er der mange, der har taget til, men det korte og lange, det er, hvor mange spillere i FCK's historie er blevet kåret som årets spiller, valgt af spillerne. Kan I nævne mig andre? Jeg har bare 7, snart 8 mesterskaber, 3 pokaltitler osv. Vi er jo fuldstændig på samme hold som dig, ikke? Jeg har lidt også på fornemmelsen, at den der kritik, den kommer fra et sted ude vest for København. Men når du ser en fodboldkamp, handler det ikke kun om at se, hvor bolden er. Når du kigger på den måde, William Quist bevæger sig på en bane, så han jo, altså, han har jo sit eget lille skakspil kørende, og han er hele tiden en ekstremt god til at placere sig, før bolden kommer, hvor han skal være. Og han så ikke altid, han har ikke lavet så mange mål og sådan noget, men han har været sindssygt god til at kitte holdet og i virkeligheden tænke konstruktivt for de andre. Det der med at spille tilbage, det er noget pjat at huske ham for det. Selvom det var godt, han gjorde det engang med. Prøv lige at gå tilbage, da han holdt op første gang. Vi havde det på nøjagtig samme måde, som Delaney forlod os. Vi sagde, hvordan fanden klarer vi den midtbane uden William Quist? Det er ligesom folk har glemt det. Hvis vi går tilbage og læser medierne omkring det tidspunkt, ja, så var han nummer et. Mm. Og derfor er det lidt pjat, vi taler om hans eftermæle nu. Man skal tage det hele med. Og Jeg har talt lidt med William nogle gange, også om de der ting, at han bliver husket for at være bare sådan en balancebasespiller og sådan noget. Og det irriterer ham lidt, men han forstår det godt, men han kan også godt lide, at folk forstår, at fodbold ikke kun er at løfte bolden og så flugte den op i hjørnet. Altså, han har haft en mindst lige så vigtig funktion på den her fodboldbane, og at igen, fordi han er klog. Og derfor vil vi ikke slutte med ham i fodbold. Nu får jeg nævnt Delaney en tredje gang. Altså, hør efter, hvad Delaney sagde, da han var på vej op. Hvis jeg bare bliver lige så god som Quist, så har jeg gjort det, så er han blevet det. Det er sådan en helt anden sag. Ja. Og nu nævner, hvad skal Quist nu så? Nu er det spørgsmål. Ja, det vil vi meget gerne spørge om. Jeg vil vide på, fordi William Quist er en mand, som elsker fodbold, og det er en stor del af hans liv, men en lige så stor del, det er hans liv uden for banen, hans kone Christine, hans børn osv. Jeg tror, han skal ud og kig på verden. Det har han allerede snakket om til New York og så videre. Han vil ud og se verden sammen med sin familie. Så kommer han tilbage. Og så tror jeg, han får et job enten... altså selvfølgelig en fodboldklub. Han skal lave fodbold. Med al respekt, så vil han blive en del af FCK-parken fremadrettet. Det vil da være fuldstændig tåbeligt andet, hvis ledelsen ikke kan finde ud af, ham kan man bruge. Du skrev meget passioneret i går på Facebook om ham, og jeg ved også, du talte med ham, da han udgav en bog for et års tid siden. Ja. Og det leder mig tilbage til det, der du har nævnt et par gange nu med at han er klog, og nogen har nok kaldt ham kloge og sådan noget. Har han også haft det en lille smule imod sig? Altså det der med kloge fodboldspillere, dem der tænker en gang mere over tingene, gør det lidt anderledes. Tror du, han har haft det imod sig? Både mod og med sig. Ved du, han bliver også drillet med, at han blænder frugter og hører mærkelig musik, hvor de andre hører hiphop og sådan noget. Altså, fordi han er jo sin egen karakter, William Quist. Og han er måske ikke den største festtrold af dem alle sammen. Hvis man kan stemme på alternativ og give tilskud til venstre, så er der også en præst i noget af det, du. Så alt, det er i hvert fald... William er fantastisk. En god dreng. Ingen tvivl om det. Men han er også et meget alvorligt menneske, ikke? Jo, men altså det der med klog og... Altså der er mange, der har læst... William har læst ved siden af, og det er jo medierne igen, der skaber den historie. Jeg kender også fodboldspillere, som ikke kan stave til Otto, hverken forfra eller bagfra, men på fodboldbanen virkelig har fodboldforstand. Ja. Jeg skal nok lade være med at nævne navn, men det er jo noget mærkeligt noget. Det der med at sige klog og ikke klog, ikke? Ja. Jeg sad så i går, da den her nyhed kom frem, og kiggede vores billedarkiv igennem, og fandt billeder frem, og videoklip og alt muligt. Og så blev jeg sgu lidt ked af det, og lidt nostalgisk, fordi så tænkte jeg lige om lidt, så er det altså FCK uden William Quist, fordi vi jo, vi kommer jo til træning ugenligt, og vi har mødt med ham, og vi har snakket med ham, og vi har lige sådan, i starten, der var det der, du med okay med den her rolle, det var han så efterfølgende, han udtrykt, han har været glad for den rolle. Der er ingen tvivl om, han har siddet og tænkt sig over Malene meget, og man forholder sig til den rolle, hans ønskerolle. Det,
Men hvad? Det er en af de dage, hvor jeg er glad for, at jeg ikke er i den stol, jeg var i, og hvor jeg skulle sige farvel. Var der noget, jeg havde, så var der at sige farvel til spilleren. Jeg kunne ikke forstå, at de forlod os. Det var en del af familien, følte jeg. Og det overlod jeg sgu altid til Niels Christian. For det, han var dejlig iskold omkring det. Jeg kunne stortude, når jeg sagde farvel til spilleren. Jeg ville aldrig kunne holde en tale for William i dag. Det ville jeg sgu ikke. Du turde. Turbrød. Ja. Turfis. Der skal jo så siges farvel til ham herinde lige efter kampen. Der kan vi jo kun opfordre folk til at blive hængende, når... Jeg rejser over klapper. Ja, det gør jeg også. Og du tuder. Jeg tuder. Ja, men I bliver hængende også, så. Ja. Skal vi lige have et gulometer frem? Ja, det må vi lige have. Det må I lige have lov at stille lidt på. Vi har jo vores legendariske... Det er jo ikke blevet så... Det er ikke så svært efterhånden. Er I på... Er det vores store chance, der er forbi derhjemme? Ja. Det er morgen, det bliver bestemt. Hvis vi ellers spiller. Du sætter den på 100%? Nej, jeg tror, det er lige lidt under. 97,9. 97,9. Og hvad siger du, Flemming? 100%. Sådan. Ja. Sådan det. Jamen så vil vi bare sige tak, fordi I gad at kigge forbi, og så... Fantastisk. Så held og lykke med... God kamp, drenge. God kamp. Tak. Lige måde. Vi tager det. Ha' det godt, drenge. Hej. Den hænger fast, Flemming. Søvn også. Vi ses, gamle. Vi ses, ja. Nå, så er det flyvende ind- og udskiftninger. Nu skal vi lige sige, der står sådan en Copenhagen Sundays-fan her. Så vi skal lige have en trøje med i... Kom her. Nu bliver det, nu går der totalt lokal radio i den. Det her, det er Pelles smukke unger. Og det her, det er jo sådan en direkte opfordring til, at hvis I... nu står jeg med to mikrofoner, nu tager jeg den her. Hvis I, har jo også en... Nå, jeg har en t-shirt på. En t-shirt på. Hvis I kan lide det, vi laver, og hvis I øvrigt synes, at I vil støtte det, så er der jo sådan en win-win-mulighed for at købe noget fedt merchandise, og så samtidig støtte produktionen. Og jeg tror, har vi et eller andet, vi kan afvikle pind? Jamen, vi har vist noget tøj og sådan noget, men vi har, man kan jo gå ind på vores website eller på Facebook, der kan man købe de her hoodies og t-shirts. Så støtter man tilblivelsen af Copenhagen Sundays. Vi har også noget nyt, noget der hedder Tier, som staves 10 med tal, er.dk, tier.dk, og der kan man også gå ind og støtte med et månedligt beløb. Og vi er glade for alt fra en 10'er til en 500-lap, det bestemmer man sådan set selv. Alt hjælper til at købe lidt mikrofoner, betale lidt benzin osv. Jeg kan se, DN står fabrisk, tror jeg, leder efter nogle skilte, er det? Der har været vist noget skilt. Ja, og vi poster nok og også et eller andet om det, ja. Så man lige kan huske, hvordan det ledes. Tak, unger, fordi I vil kigge forbi. William Kvist, som jeg sagde før, Pelle. Jeg sad sgu og blev lidt rødstrømt derhjemme, ja, da jeg sad og fandt billeder. Fandme mange gode billeder af ham, og altid med klap på hjertet og hen og tak fansene osv. Også her efter, at han er kommet lidt ud af rampelyset det sidste halve år eller sådan noget. Fordi man kan sige, det første halve år, hvor det var åbenlyst, at nu skulle han ikke spille fast mere, så var det sådan lidt, spiller han, spiller han ikke. På det seneste, så har det jo været altså, få indhop, han har haft, og det har så været sådan en glidende udskiftning. Jeg tror, vi har noget video med William. Jamen, med jeg vil faktisk næsten hellere komme videre og så snakke med skor, som jeg har lavet her. Det er noget nyt, du har fundet på. Det er noget nyt, jeg har fundet på. Det er jo sådan, at Robert Skov kan indhente Ebbe Sand på all-time topscorerliste på en enkelt sæson. Ebbe Sand har lavet 28, og lige nu der står Robert Skov på 25 mål. Når han har lavet de 3 eller 4 mål, der skal til for at tangere og overgå, 5 kampe tilbage. Altså, jeg vil sige, Robert Skov er jo sådan et hold, hvor man godt kunne lave en 4-5 kasser, ikke? Hvis FCK scorer 5 plus i dag, så scorer Skov 1 eller 2 af dem. Det er så min melding. Og så er han ved at være der, ikke? Jeg vil sige i hvert fald en tangering. Jeg tror sgu også, at han kan godt lave de 3 mål. Altså han sparker straffe, han sparker vores frispark. Altså jeg tror på det, så den kommer vi til at følge op på løbende også. Yes. Ja. Så skal vi huske at dele noget respekt ud til sektion 12, som jo lang tid har gjort det godt, men jeg var til FC Midtjylland-kampen, stod jeg oppe på øverst sektion 12 der. Ja, jeg stod på neder. Og du stod på neder, og der oplevede jeg simpelthen, at vi har et billede af det her, som kommer på om lidt. Er det på det her? Vi kan tale, mens Dan leder. At der oplevede jeg bare, at Martin Nør,
Ace, hvad hedder han, SLO'en Daniel, at de ligesom var oppe og få det der til at køre, ligesom de var med til at starte sektionen i gamle dage. Og så Clausen på, ja. På neder. Så det var simpelthen fantastisk sige, at se de gamle mennesker, som jo burde kunne tage sig en retræte og sætte sig med en øl i solen, skulle jeg til at sige. Altså ikke gamle i forhold til sådan nogle røvhuller som os. Men det har været med længe, at de har den passion stadigvæk til at sige, det her, det vil vi fandme maxi, gerne, det vil maxi, gerne maxi fedt. Starte op. Altså jeg vil sige, som sådan gammel neder se, dreng som mig og kuliganer og så videre, så må jeg bare kaste kæmpe respekt afsted til de der drenge og for det de har gjort. Jeg ved at det står stadig og synger over på nederse, men det er jo sektionen der i den grad giver den gas, og jeg vil sige det er fandme en fornøjelse at se tifoer og høre sange og så videre. Det er jo noget som jeg tror alle der kommer i parken og følger klubben er sindssygt stolte af at København har sådan et show derinde. Mm. Sindssygt godt arbejde. Så tak for det. Så står vi lidt og træder vande her, fordi vi har afviklet lidt af det her, og det er faktisk... Skal vi kigge noget i kvist, eller er vi ved at være der? Jeg tror, vi er ved at være der. Ja. Vi vil gå ind for i varmen, og så vil vi bare sige tusind tak, fordi I kiggede med i sådan lidt extended og også til tider en lidt rodet udgave her, men jeg tror det lykkedes. Vi prøver at have lidt gæster med, så det ikke bare er os to idioter, der står og snakker altid. Og det kunne vi jo sådan set blive ved med. Jeg synes, jeg er på hjertet stadig. Ja, der er en lille ting, jeg lige vil sige. Der er en pokalfinale herinde på et tidspunkt, og i den anledning er der nogen, der har hængt nogle banner op på Østerlæ. Og jeg ringede til dig, da du blev hængt op, så sagde jeg, at de har ikke en chance dem der. For der er et Brøndby og et Midtjylland-logo, og du har set... Da jeg rullede ind af lige i dag, så kunne jeg konstatere, at alle logoer er malet over. Det kan man sige, kunne man nok have sagt sig selv. Nu har vi jo en nylig ansættelsesrelation til dem, der har hængt dem op, så vi har selvfølgelig ikke nogen holdninger til andet at sige, set i bagklodskabens ude klare lys, så kan man måske næste gang hænge dem op lidt senere, og så de ikke hænger der, når der skal spilles derby og sådan noget, fordi det er selvfølgelig nogen, som måske godt kan få lidt ondt i røven over. Men forståeligt nok. Ved du hvad, der er noget, jeg er lige nødt til at sige, ja? Fordi Flemming sagde noget. Ja. Det lød næsten som om, at han ikke troede, at vi var på, men han spurgte, er I Farum i morgen? Fordi hvis tingene flasker sig så kan vi i dag, ja. Så er det faktisk i morgen, det sker. Ja. Og så kan man sige, så må vi lige gennem krudtet, fordi det er jo en lidt fesen måde, er det ikke? Ja. Jo, altså jeg tror ikke på, at Midtjylland dummer sig derop. Jeg tror, at vi bliver mestre på hjemmebane med en sejr over Brøndby. Og det vil også være den helt perfekte afslutning på en perfekt sæson. Altså. Så for en gang skyld står du og håber på, at Midtjylland niver 3 streger i morgen? Ja, de må hive 10 streger i morgen, skulle jeg sige. Nej, men de må gerne vinde i morgen. Vi håber, at vi selv lukker den herinde. Det er bare langt sjovere at gøre det selv, ikke, end at man sidder med og får nogle fodboldresultater, eller sidder og ser på TV3, når vi bliver danske. Ja. Og der kan vi så også sige, at det er vist ved at være røde lygter her, men alle mand til derby kom så de sidste udsolgt. Dobbeltdækker. Ja, dobbeltdækker, det bliver fantastisk. Nå, nu skal vi have knyttet næverne. Forza FC. Forza FC. Tak for i dag.